I Gudhjem, der er der rigtig meget at opleve, og det er en fantastisk lille sød by. Og busserne, de kommer kørende gennem de der små, smalle gader. Det er godt, man ikke er chauffør. Og den stakkels chauffør, hvis der holder en bil, der måske holder i vejen eller sådan noget, så kan han ikke komme videre. Men de klarer sig rigtig godt, og turisterne valfarter dertil. Da vi var der, der var der et krydstogtskib, der havde lagt til her i Rønne. Og så blev de sejlet ind i små både, fordi havnen er ikke stor nok til, at de kunne komme ind. Og blandt andet så er der i Gudhjem, der er der en lille chokoladeforretning, Bæk Chokolade, hvor alt er hjemmelavet. Rina, I er en lille familiefirma, som har mange forskellige virksomheder rundt omkring her på øen. Ja, det er vi. Ja, vi har blandt andet Bæk Chokolade og Café Klint, og så har vi nogle røgerier her på Bornholm. Det er mine forældre, der har startet firmaet. Ja, og mig, min bror og min mand er kommet ind i det senere. Så jeg er vokset op i det her firma. Og så er der her bag disse vægge, der er der en lille fabrik, så, hvor I producerer jeres eget chokolade og flødeboller helt fra bunden af. Ja. Ja, vi begyndte for 2 år siden, og ja, laver alt sammen herinde fra bunden af. Og vi har lavet det til sådan en lille café, så folk kan sidde her og nyde chokoladen sammen med en kop kaffe. Ja. Så man kan sidde og spise et godt stykke chokolade og drikke en kop kaffe, eller man kan tage frokosten her? Ja, men vi også her i juni, juli og august, så har vi sandwich, og man kan selvfølgelig også få øl og sodavand med nogle lækre limonader, og vi har jo dejlig beliggenhed her nede på Gudhjem Havn, så ja, så man kan det meste her. Hvordan laver man flødeboller? Man laver flødeboller? Jamen altså, man... det skal vi næsten gå ind og spørge Karin om jo. Det er hende, der står og laver flødebollerne. Men man laver jo skummet, og når man har pisket det op, så står man og sprøjter det op. Vi bruger sådan nogle nødbunde, som vi selv laver. Står vi og sprøjter dem op, så skal det helst stå og størke lidt, før man kører det igennem overtrækkeren eller hånddypper det. De hvide flødeboller hånddypper vi, og de andre kører vi igennem vores maskine. Og det skal helst være lidt hårdere, inden man kan dyppe det, eller så splatter det helt ud. Så det vil sige, at I står med... og dypper ned med enkelt stykke af dyppet, og ikke bare med maskinen? Altså, alle de hvide flødeboller er, de er hånddyppet. Ja. Så ja, det tager lidt tid. Men så har I også en maskine, der er sådan lige, hvor majspanbrød kører igennem? Vi har en maskine, hvor vi laver alt det mørke chokolade. Ja. Og derfor har vi selvfølgelig også mest mørk chokolade derinde. Vi har kun én dame til at stå og lave vores chokolade. Så hun kan ikke nå det hele, hvis hun skulle lave alt i hånden. Produktet bliver også nogle gange lidt anderledes, når man dypper det i hånden, og der kan godt gå lidt, altså det kan godt gå lidt tabt i det, og ja, der kan ske mange ting, når man hånddypper. Men det må jo være meget svært, fordi I har en højsæson, der er 2 måneder, ikke? Og så har I en lavsæson, der varer 10 måneder, og om sommeren sælger I meget, om vinteren sælger I ikke meget? Nej, vi har kun åbent fra påske til efterårsferie. Det er sådan, vi har valgt at bygge det op. Det var meningen til at starte med, at vi skulle producere, så vi kunne ligge ude i alle mulige forretninger. Men vi har valgt, at det ligesom skulle være her, man kan købe chokoladen, så vi har kun åben fra påske til efterårsferie. Og så er det her, man køber chokoladen, og det er her, man nyder den. Og det er her, man kører efter specialiteter? Ja, det er det. Hvad kan man opleve her i Gudhjem? Altså, kunsthåndværk. Vi har en rigtig flot keramikbutik her ved siden af os. Så er der jo glaspusteri, og der er kommet 3... glasart eller glaskunst. Og så er der jo kunstmalere, så der er jo en masse ting, og så er der jo høstmuseet. Og så kan man opleve naturen og bakkerne, og ja, det er bare flot her jo. Så det er vel det, man kan opleve her. I har noget, der er stærkt vane derinde. Er det ikke farligt for turisterne? Det er meget farligt. Det er også farligt for os. Jo, vi går midt rundt i dem. Vi har spejderkugler, som er chokoladekugler, hvor der er flydende lakrids indeni, og hvor de er rullet i lakridspulver. De er super lækre og meget farlige at begynde på. Er det også nogle, I selv har lavet? Det er også nogle, vi selv har lavet, ja. Og så har vi jo vores honningkage, og det er egentlig det, der startede hele chokoladebutikken op. Der var en af vores bager, vi havde ansat i en af vores andre firmaer, som hedder Bent Hansen, havde den her opskrift på honningkagen, og den blev overtrukket hos en anden chokoladeproducent. Og så blev det lige pludselig, jamen, så det skulle vi da i gang med. Vi skulle da i gang med at overtrække den her honningkage. Så det var det, der egentlig startede det hele, og det var derfor, vi tænkte, jamen, så må vi lave en chokoladeforretning. For når vi skal overtrække hans chokolader, eller hans honningkager, så skal vi også
dem skal vi da sælge, og vi skal da lave noget mere ud af det. Så det er egentlig det, der er, ligesom er grunden til vores opstart af chokoladebutikken. Og honningkagerne, dem kan man købe andre steder end lige her i Gudhjem? Ja, honningkagerne kan man sagtens købe rundt på Bornholm, kan man købe den i butikkerne. Så i supermarkeder og ja. Så det er den bornholmske honningkage.